Okay. I denne her video vi skal se mere om niveaulinjer, okay? Så lad os se, vi fortsætter med den samme opgave, hvor et virksomhed den fremstiller bog og stol, okay? Og så vi kan godt se, og vi vidste godt, at dækningsbidrag til bog er 400 kroner for et bog, og 200 kroner for et stol. Så lad os nu se, x er vores antal solgte bog, og y er vores antal solgte stol. Så vi vidste godt, nu linjeprogramming, det handler om i stedet for et afhængig, uafhængig, det er to afhængige og et afhængig, ikke også? Så lige nu vi kan godt se, at x og y er to uafhængige, og så selvfølgelig vores z er afhængig. Okay, eller vi kan godt sige, at de to er vores input, og det er vores output. Okay, så har jeg fremstillet en funktion, hvor vi har to input, og så det kommer ud et output z eller fx, y. Pas på, hver gang jeg siger x er mere end 0 og y er mere end 0, fordi vi kan ikke have en negativ bog, eller vi kan ikke have en negativ var. Okay, derfor denne er også vigtig at huske, at x skal være mere end 0, og y skal også være mere end 0. Nu lad os se, at vi vil gerne have dækning. Nu det er vigtigt at forstå ved præcise niveaulinjer, okay? Men før jeg hopper på niveaulinjer, først jeg vil gerne sige, lad os se, at jeg vil gerne have en dækningsbidrag på 4.000 kroner. Det betyder, at jeg skal finde, hvilken kombination af bog og hvilken kombination af stol vil give mig 4.000 kroner. Så I kan se, at det er lidt som jeg har gættet. Når jeg siger, jeg har gættet, selvfølgelig jeg har beregnet den, men alt i alt jeg har sagt, at hvis jeg har 0 bog eller 20 stol, kan I se? Den giver mig 4.000. Hvordan har jeg fået den? Fordi jeg har den funktion, så jeg giver input som 400 gange 0 bog plus 200 gange 20 stol. Og den har givet mig 4.000. Så alle kombinationerne kan I se, jeg har lavet den så mange forskellige kombinationer, okay? Og hver eneste kombination giver mig 4.000 kroner. Det betyder 0 bog, 20 stol, eller 1 bog, 18 stol, eller 2 bog, 16 stol, og så videre. Okay? I kan også mærke, at det er nu 3D-funktion. Kan I se x, y, z? X, y, z og x, y, z. Så det er ikke 2D, men det er et 3D-funktion. Okay, hvis nu jeg skal plot, som sagt, 3D-funktion kan kun plottes i 3D koordinatsystem, eller 3D plane, så kan I godt se x-aksen er her, og vi vidste godt, x er ligesom antal bog, og y er antal stol, og z er vores dækningsbidrag. Og som sagt, kan I se den linje, den hele linje, det giver mig dækningsbidrag på 4.000 kroner, men som sagt, den er op i rum, okay, den er i space, 3D space, okay, eller rum. Så den hænger i luft, okay? Men som sagt, vores hele idé er, at vi skal ikke sætte os ned og hver gang tegne en 3D-diagram, eller en 3D-koordinatsystem. Så I kan godt se, at den hænger i luften, den har et skygge, og den falder på et 2D-plan. Kan I se? Så den sorte linje er på 3D, og samme skygge er på 2D. Og så den er niveaulinje i 2D til et dækningsbidrag på 4.000 kroner. Det betyder, at når du har den sorte linje, hver eneste punkt på den sorte linje vil give mig et dækningsbidrag på 4.000 kroner. Lige nu det er lidt svært at se sådan, ikke også? Så lad os nu skift vores x, y ligesom normalt. Fordi vi har aldrig set x her og y her. Normalt, når vi har 2D, alt til x er den, og y er op. Okay, så jeg har skiftet den, og jeg har tegnet den præcis sorte linje igen her. Så den og den er præcis sammen, okay? Så okay, godt se, at jeg har plottet alle punkterne, og hvis I kigger, den punkt er præcis sammen som den punkt. xy, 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 xy. Og det betyder, at den punkt på den linje vil give mig et dækningsbidrag på 4.000 kroner. En mere ting, I skal passe på, at når man har et linje, man skal ikke tænke, at alle punkt her, fordi det kan ikke være 5,5, det kan ikke være 5,5 bog, eller 10,5 stol, det kan det ikke. Det kan kun være 5, eller som ligesom en hele tal, ikke også? Så selvom vi repræsenterer med en linje, men det kan være et bestemt punkt. Okay? Så det er så mange punkt, og derfor jeg har tegnet en linje, og det
denne linje hela niveau linje 4000. Kan I se, jeg repræsenterer niveau linje 4000. Så alt i alt, jeg har skiftet et 3D repræsentation til et 2D repræsentation, hvor jeg siger, at et linje med denne punkt giver mig et niveaulinje på 4000. Men lige nu, den var en kæmpe stor procedure, ikke også? Den var ligesom, du skal finde alle punkterne, du skal plot, men synes I hver gang vi skal gøre sådan, en mere ting jeg vil fortælle jer. Lad os sige nu, jeg vil gerne tegne en niveaulinje 2000. Lad os sige, jeg vil gerne tegne N2000. Så vil den være cirka her, ligesom den vil være parallel, men den vil være her. Okay, så det kan jeg godt sige, det var niveaulinje 2000. Hvis senere, når I laver opgaverne, I kan godt se, at niveaulinje vil være her. Hvis nu jeg vil gerne tegne en niveaulinje, lad os sige 8000, så den vil gå lidt op, sådan her. Okay, og den vil have niveaulinje 8000. Det betyder, punkterne på denne linje, kombination, det betyder, hvis lad os sige, jeg har et tal her, lad os sige 12, et land, okay? 12,14. Jeg er ikke sikker på, men lad os sige et punkt. Så den antal bord og den antal stål vil give mig et dækningsbidrag på 8000. Og kan I se den linje, niveaulinje, parallel forskydning, som den vil gå den retning. Som kan I se? Der mere og mere dækningsbidrag stiger, vores niveaulinje er som parallel forskydning, okay? På den retning. Godt. Men nu spørgsmål er, skal jeg sætte mig ned og lave sådan en kæmpe stor tabel hver gang og plotte en graf sådan. Jeg kan ikke bruge så meget til at bare tegne et niveaulinje, okay? Så derfor vi har et simple procedure, og det er sådan her. Lad os sige, det er mit funktion, ikke også? Det er mit, den funktion her. Dækningsbidragsfunktion, samlet dækningsbidragsfunktion. Og mit spørgsmål er, hvornår er det 4000? Det var det spørgsmål, kan I huske? Spørgsmålet var, hvornår vil jeg have dækningsbidrag på 4000? Eller du kan også sige, jeg vil gerne finde niveaulinje til dækningsbidrag 4000. Det er spørgsmål. Så først opstil funktion, sig funktion er lige med 4000. Jeg vil gerne isolere vej, okay? Alt i alt, jeg vil gerne have vej skal stå alene. Så første ting, fjern den 400x, okay? Så hvis du skal fjerne, det betyder, at du skal have minus 400x på denne side, så skal du også have minus 400x på en anden side. Så du vil få 200y er lige med minus 400x plus 4000. Okay? Nu, hvordan kan y være alene? Simpelthen dividere med 200 begge sider. Dividere med 200 begge sider. Så hvis du dividerer 200 på begge sider, så vil du have et funktion y er lige med minus 2x plus 20. Alt i alt, det er det præcis den linje, vi fik tidligere. Men se, igen, hvis nu jeg skal plotte den linje, hvis I husker fra tidligere, fra jeres linjefunktion, fra jeres grundforløb det, hvordan kan du plotte den funktion? Selvfølgelig, du kan begynde på 20, du kan begynde på, kan I huske, det er ligesom format, y er lige med ax plus b. B er skæring på ø-aksen, så du begynder på 20, og til hver et x, du falder med minus 2. Så du kommer ned, ned, sådan her, du kan plotte. Men, du har også en anden mulighed. I stedet for at tænke sådan her, lad os sige, jeg vil gerne have et konkret punkt, okay? Så lav en lille tabel sådan her, okay? Og lav x og y, okay? Ja, vi behøver sikkert have det, okay? Lav et lille tabel sådan her, på at sætte x 0. Hvis du sætter x 0, sæt x 0, så det betyder, at den hele er forsvundet, så y-værdi er 20. Kan du se? Og så på at sætte y er lige med 0, hvis du sætter y er lige med 0, så hvordan kan du isolere x? Så det er ligesom 0 er lige med minus 2x plus 20. Så minus, som du isolerer, som du sætter x den vej, så den vil blive 2x er lige med 20. Så x er lige med 10. Kan du se? Så hvis y var 0, eller du kan også se, hvad skal jeg sætte på x's plads, at den hele har blivet 0? Det er 10. Så du har to solid punkter, okay? Så du kan simpelthen komme her, når x er 0,
y at 20, set it punkt, den her. Og når x er 10 og y er 0, set in en punkt her. Kan I se? Vi har 2 punkt. 10,0 og 0,20. Og simpelthen bind 2 punkt. Og så det er vores niveaulinje 4000. Ja, men den er kun, hvis I vil gerne tegne et koordinatsystem, okay? Hvis du skal finde niveaulinje 4000, det er simpelthen den linjefunktion. Så alt i alt, vi har skiftet den 3D-funktion. Kan I se 3D? Hvorfor er det 3D? X, Y, Z til 2D, hvor du har kun X og Y. Okay? Så det var simpelthen, vi har skiftet fra 3D til 2D, og det er præcis vores niveaulinje, og derfor jeg har vist, hvordan kan du tegne, uden at tænke alt for meget om punkter. Okay? Så det var det om niveaulinjerne.